Talk to I can see them! Copy. Move on. Right. You say no. Jeg tager lige på det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Han kom sprint ud af den. Jeg har kun blevet stabbet to gange, så det er fint. Jeg kigger legit væk et øjeblik. Tell it to someone who cares. Men den måde, du burde kunne relaxe, det var